Hej kære lyttere. I dag der taler vi om sundhed på dansk. Vi viser, hvordan du taler sikkert og klart om sundhed. Jeg giver mange eksempler, og vi lærer de vigtigste sætninger og ord. Så kan alle lære trin for trin. Det lyder godt. Jeg tror, mange begyndere er bange for at tale om sygdomme. Det er normalt. Sundhed er personligt, men sprog hjælper os med at være åbne. Hvorfor valgte du dette emne til i dag? Fordi sundhed berører alle. Om det er lægebesøg, sport eller kost, taler vi næsten hver dag om det. Når du kender de rigtige ord, så føler du dig tryggere. Og dansk har mange klare udtryk, som er lette at lære. Det er rigtigt. Jeg husker mit første lægebesøg på dansk. Jeg var meget nervøs. Og fortæl mere. Vores lyttere kender sikkert følelsen. Lægen stillede mange spørgsmål. Jeg forstod kun halvdelen. Heldigvis pegede han på et billede, så jeg kunne nikke. Senere lærte jeg vigtige ord som hovedpine og blodtryk. Siden da øver jeg mig. Meget godt eksempel. Netop sådan en situation vil vi gøre lettere i dag. Hvilke emner tager du først? Vores plan har 4 dele. Først lægesamtale, så kost, derefter sport, og til sidst svære emner som sygdom og død. Trin for trin, okay? Det lyder overskueligt. Jeg er klar. Perfekt. Før vi starter, forklarer jeg så disse 3 nyttige grundregler. Spændende. Del dem. Tak. Første regel. Tal langsomt og træk vejret roligt. Anden regel. Gentag vigtige ord, så de sætter sig. Tredje regel. Stil opklarende spørgsmål som, mener du smerte eller tryk? Så undgår du misforståelser. Ved sundhed ønsker vi ingen misforståelser. Reglerne gælder i alle sundhedssituationer. Tak, det er meget klart. Selv tak. Har du flere spørgsmål, før vi går dybere? Kun et. Hvordan siger jeg høfligt, at jeg ikke forstår? Sig bare, undskyld, jeg forstod det ikke. Kan du gentage? Eller kortere, en gang til tak. Super, det husker jeg. Måske vil vores lyttere øve nu med det samme. Sig sætningen højt sammen med os. Ja, vær med venner. Det hjælper meget at tale højt. Fantastisk. Det var introduktionen. Nu begynder vi med del 1, lægesamtalen. Jeg er spændt. Før vi går i gang, vil jeg spørge vores lyttere om noget. Hvilke sundhedsemner gør jer usikre? Skriv jeres tanker. Vi kan tage dem op i senere afsnit. God idé. Jeg tror, spørgsmålene hjælper andre elever. Helt sikkert. Fællesskab gør læring lettere. Mikkel, kan du give et kort eksempel på et nemt sundhedsspørgsmål? Selvfølgelig. For eksempel, hvor gør det ondt? Eller, siden hvornår hoster du? Det er grundspørgsmål. Jeg ser, strukturen er ofte spørgeord plus verbum plus subjekt. Det hjælper. Præcis, godt set. Vi vender tilbage til disse mønstre senere. Mens I henter vand, gentager jeg hurtigt de 3 grundregler. Tal langsomt. Gentag vigtige ord. Stil opklarende spørgsmål. Så sætter alt sig. Meget godt, Sofie. Din læringsstil er forbilledlig. Måske pauser nogen allerede podcasten for at gentage. Det er perfekt. Er du klar til lægesamtalen, Sofie? Helt klar, Mikkel. Jeg tror, mange lærerne er nysgerrige nu. Godt. Forestil dig, at du træder ind i klinikken. Hvad siger du først? Måske siger jeg, goddag, jeg har en tid hos Dr. Hansen. Perfekt. Det er klart og høfligt. Du kan også bare sige, jeg har en tid klokken 10. Og hvis jeg ikke har en tid, Så siger du, jeg har brug for en læge nu, eller jeg har stærke smerter, kan I undersøge mig i dag? Du bør altid have dit gule sundhedskort på dig. hvad er sundhedskortet? Sundhedskortet er et gult kort i Danmark. Det viser, at du er tilmeldt det offentlige sundhedssystem. Kortet har dit CPR-nummer og navnet på din læge. Behandlingen betales over skatten, så du betaler normalt ikke hos lægen. Derfor er det vigtigt at tage kortet med.
Okay, tak for forklaringen. Efter registreringen venter jeg i venteværelset. Så kalder lægesekretæren mit navn. Præcis. Når hun beder dig følge med, kan du sige tak og gå med hende. Nu er jeg i behandlingsrummet. Hvad spørger lægen om først? Han spørger ofte, hvad kan jeg hjælpe dig med? Eller, hvor gør det ondt? Jeg ville svare, jeg har haft hovedpine i 2 dage. Meget godt. Læg mærke til ordet i sig eller siden. Det viser varighed, altså i 2 dage eller siden i går. Og så hvis jeg ikke er sikker på, hvor længe det har gjort ondt. Så kan du sige cirka eller jeg tror i en uge. Det er fint. Okay, altså cirka i en uge, eller jeg tror i nogle dage. Rigtigt, du lærer hurtigt. Hvilke andre spørgsmål stiller lægen oftest? Han spørger tit om symptomer. Har du feber? Tager du medicin? Har du allergi? Også om familien. Findes der lignende sygdomme i din familie? Det er mange informationer. Hvordan kan jeg huske ordene? Lav en liste. Skriv symptomet på dansk og på dit modersmål. Læs den højt mange gange og gentag, før du tager til lægen. Godt tip. Har du eksempler på almindelige symptomer? Ja. Hoste, forkølelse, feber, kvalme, svimmelhed, diarré, udslæt, rygsmerter, hovedpine. Der findes også knoglebrud, opkast, kulderystelser og mere. Jeg kender nogle af dem, men udslæt og kulderystelser var nye for mig. Udslæt betyder røde pletter på huden. Mange får udslæt flere gange i livet. Det kan have mange årsager. Ofte er det harmløst, men hvis det ikke forsvinder efter nogle dage eller bliver værre, bør man gå til lægen. Kulderystelser er, når kroppen ryster og fryser, selvom der egentlig ikke er koldt. For eksempel så ligger du under en varm dyne, men ryster alligevel. Det kender jeg. Kulderystelser kommer ofte sammen med feber, ikke? Jo, det er rigtigt. Tak. Hvad siger jeg, hvis jeg har brug for en recept? Du kan sige, kan du give mig en recept, tak? Eller kortere, jeg har brug for en recept. Og hvis jeg skal have en lægeerklæring, fordi jeg ikke kan arbejde? Spørg, kan du sygemelde mig? Mange læger forstår det straks. Ofte nævner lægen det også selv. Nogle gange vil lægen tage en blodprøve. Hvordan siger han det? Han siger ofte, vi tager en blodprøve. Eller, jeg skal lige tage lidt blod. Lyder logisk. Vil han også måle mit blodtryk? Ja, han siger, jeg måler dit blodtryk. Du svarer blot, okay eller gerne. Det gør ikke ondt. Hvad sker der, når jeg forlader rummet? Du går til receptionen. Der får du recept, henvisning eller en ny tid. Til sidst siger du farvel. Meget klart. Hvad mener du med henvisning? En henvisning er, når lægen sender dig til en anden læge for en mere præcis undersøgelse. Det er ofte en specialist. Ved et brækket ben sender lægen dig for eksempel til en ortopæd, som har udstyr til at se på knogler. Det giver mening. Har du en fuld eksempeldialog fra start til slut? Ja, teksten ligger foran dig. Du er patienten, og jeg er alle på klinikken. Lad os gå i gang. Goddag, jeg har en tid 9:00. Goddag, fru Nielsen. Har du dit sundhedskort med? Ja, værsgo. Tak. Har du også en henvisning fra din praktiserende læge? Ja, den har jeg her. Meget fint. Tag venligst plads i venteværelset. Tak. Fru Nielsen, du må gerne komme ind i rum 1 nu. Godmorgen, doktor. Godmorgen. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg har haft kraftig hoste og feber i 3 dage. Har du også smerter i brystet? Kun en let branden, når jeg trækker vejret. Har du andre gener, for eksempel hovedpine eller træthed? Ja, jeg er meget træt og har hovedpine. Godt, jeg lytter nu på dine lunger.
Træk vejret dybt ind, tak. Okay, Træk venligst vejret dybt ind igen. sådan. Ja, tak. Dit blodtryk er også lidt højt. Det vidste jeg ikke. Det er ikke alvorligt lige nu. Vi holder øje med det. Er det noget seriøst? Nej, det ligner en infektion. Hvad skal jeg gøre nu? Jeg ordinerer hostesaft. Du skal drikke meget vand og hvile dig. Behøver jeg en sygemelding til arbejdet? Ja, jeg sygemelder dig i 3 dage. Dækker det offentlige sundhedssystem udgifterne? Ja, behandlingen og medicinen betales. Mange tak. Selv tak. Hvis det ikke bliver bedre, kom tilbage. Det gør jeg. Tak, doktor. God bedring. Farvel. Farvel. Super. Det var meget hjælpsomt. Jeg kunne følge alt og forstod det hele. Fantastisk. Kære lyttere, pause gerne podcasten og gentag dialogen. Ja, høj træning gør en stor forskel. Endnu et tip. Brug gestik. Peg på hovedet, når du siger hovedpine. Det hjælper hukommelsen. God idé. Så forbindes ordet med en bevægelse. Vil du gentage de vigtigste sætninger kort? Gerne. Jeg har en tid. Hvor gør det ondt? Siden hvornår? Jeg har brug for en recept. Farvel. Perfekt opsummeret. Dermed slutter vores del om læbesødet. Jeg føler mig allerede meget tryggere. Tak, Mikkel. Selv tak. I næste afsnit taler vi om sund kost. Spændende. Før vi går videre, der vil jeg spørge lytterne om noget. Har I talt dansk hos lægen før? Hvis ja, hvad var sværest for jer? Skriv jeres eksempler. Jeg er sikker på, at jeres historier hjælper andre. Og husk, fejl er normale. Hvert skridt bringer jer fremad. Nu taler vi om kost. Ja, jeg har glædet mig, for jeg elsker at lave mad. Meget godt. Sund kost er et stort emne i Danmark. Hvad kalder danskere egentlig sund kost? Mange ser på friske varer, lidt sukker og nok grøntsager. Sund kost er vigtig for kroppen og helbredet. Man bør spise meget grønt, fordi det giver mange vitaminer. Protein er vigtigt for muskler og styrke, for eksempel fra fisk, æg eller bælgfrugter. Kostfibre hjælper fordøjelsen og findes i fuldkorn og grønt. Sunde fedtstoffer fra nødder, frø eller olivenolie er gode for hjertet. Man bør spise lidt sukker og få færdige retter, fordi de ofte er usunde. Bevidst spisning er også meget vigtigt, det taler vi mere om senere. Det lyder fornuftigt. Hvilke ord bør jeg lære først? Her kommer 5 vigtige ord. Frugt, grøntsager, fuldkorn, mejeriprodukter, kød. Fuldkorn er brød med hele kerner, ikke? Præcis. For eksempel fuldkornsbrød, og der findes også fuldkornspasta. Jeg elsker fuldkornsbrød med avocado. Godt valg. Avocado giver gode fedtstoffer. Hvordan spørger jeg i butikken efter økologisk frugt? Du kan sige, har I økologiske æbler? Eller er det lokalt? Lokal betyder fra nærområdet. Rigtigt. Mange kunder spørger netop om det. Findes der typiske danske retter, som er sunde? Ja, som ovenbagte grøntsager, linsesuppe eller retter med kartofler. Kartofler de har få kalorier i forhold til deres volumen. Det betyder, at du hurtigt bliver mæt af færre kalorier end for eksempel pasta. Kalorier er også et stort emne i sund mad. Mange forstår kalorier forkert og tænker, der er mange kalorier, så er det usundt. Det troede jeg faktisk også. Forklar mig det med kalorier. Kalorier er energi til kroppen. Kroppen bruger kalorier til at arbejde, bevæge sig og holde varmen. Mange kalorier er ikke automatisk dårligt. Det kommer an på, hvor kalorierne kommer fra. Fødevarer med sunde fedtstoffer, for eksempel nødder, avocado eller olivenolie, har mange kalorier, men er stadig sunde. De mætter længe og giver kroppen god energi. For mange kalorier fra sukker og usunde varer kan give overvægt.
Sukker får blodsukkeret til at stige hurtigt. Så bliver man hurtigt sulten igen og spiser mere. Det er ikke godt på lang sigt. Derfor er det vigtigt at se på både kalorier og kvalitet. Hver person har et grundforbrug af kalorier per dag. Det er den energi, kroppen bruger, selv når man hviler. Man kan cirka regne tallet ud. Hvis man er aktiv, for eksempel gennem sport eller hårdt arbejde, har man brug for flere kalorier. Jeg anbefaler at beregne tallet for forståelse, men ikke at tælle strengt hver dag. Det kan gøre en stresset. Sund mad skal stadig være sjovt og ikke en tvang. Jeg forstår. Det lyder klart. Lad os nævne nogle sunde retter, som også smager godt. Der findes mange sunde retter, som også er lækre. For eksempel ovenbagte grøntsager med lidt olivenolie og krydderier. Havregrød med havregryn, frugt og nødder er en god morgenmad. Fuldkornspasta med kylling og grønt mætter og er afbalanceret. En avocadosalat med tomater og kerner indeholder sunde fedtstoffer. Ris med hakket kød og broccoli er enkel og næringsrig. Også en kartoffelgratin med feta kan være sund, hvis man bruger friske råvarer. Sund kost kan være alsidig og smage rigtig godt. Ja, jeg lavede ovngrønt i går. Jeg lagde også kartofler på bradepanden. Det var virkelig lækkert. Hvilke krydderurter bruger du oftest? Jeg bruger rosmarin, timian og persille. Lækkert. Og hvad med drikkevarer? Vand er stadig det bedste. Hver person bør drikke mindst 2 liter om dagen. Jeg glemmer ofte at drikke. Ja, de fleste glemmer vand. Stil en flaske på bordet, så husker du det. Godt tip. Hvordan siger jeg, at jeg vil have vand uden brus? Sig, jeg vil gerne have stille vand. Og vand med brus hedder dansk vand. Ja, eller bare mineralvand. Begge ord forstår alle. Hvad er en typisk dansk morgenmad? Ofte rugbrød med ost eller marmelade, havregryn samt kaffe eller te. Er marmelade ikke meget sødt? Jo, derfor skal man nyde det med måde. En lille skefuld er nok. Hvordan siger jeg, at jeg er vegetar? Sig, jeg spiser ikke kød, eller jeg er vegetar. Og veganer? Så, jeg spiser ingen animalske produkter. Jeg er veganer. Godt at vide. Nogle restauranter har symboler for det. Det er rigtigt. På menukortet er der ofte et blad for vegetarisk og 2 blade for vegansk. Hvordan kan jeg bede om mindre salt? Sig, kun lidt salt, tak. Eller, kan I lave det saltfattigt? Saltfattigt. Interessant ord. Ja, ligesom fedtfattigt eller sukkerfrit. Jeg hører tit kostfibre. Hvad betyder det? Kostfibre er fibre i fuldkorn, frugt og grønt. Gode for fordøjelsen. Hvordan siger jeg, at noget ikke passer mig? Sig, jeg tåler det ikke. Eller, jeg får ondt i maven af det. Meget hjælpsomt. Har du tips til restaurantbesøg? Ja. Læs menuen langsomt. Spørg. Hvad anbefaler du? Og sig dine ønsker tydeligt. Det vil jeg prøve. Vil du lave en mini-roleleg? Gerne. Jeg er tjeneren, du er gæsten. Super. Lad os starte. God aften. Hvad kunne du tænke dig? Jeg vil gerne have en blandet salat uden løg, tak. Vil du have brød til? Ja, men rugbrød, hvis det er muligt. Selvfølgelig. Og at drikke? Et stort stillevand, tak. Kommer straks. Tak. Slut på line. Det var sjovt og kort. Kære lyttere, spil det derhjemme. Det hjælper meget. Jeg føler mig nu tryggere på restaurant. Fint. Til sidst 3 nyttige sætninger. Jeg er spændt. Første sætning. Jeg tager dagens ret. Anden. Kan I lave den vegetarisk? Tredje. Regningen, tak. Disse sætninger lærer jeg udenad. Meget godt. Så lukker vi emnet kost. Jeg glæder mig allerede til sportdelen. Netop.
Nu handler det om sport og bevægelse. Super, det er mit yndlingsemne. Meget godt. Bevægelse holder krop og sind sundt. Det er sandt. Men mange ved ikke, hvordan de skal starte. Præcis. Derfor gennemgår vi i dag vigtige ord og sætninger. Hvilke sportsgrene er populære i Danmark? Fodbold står øverst, men også løb, cykling, svømning og styrketræning i fitnesscenteret. Basketball og håndbold er også meget populære. Jeg løber gerne i parken. Perfekt! Så kender du sikkert ordet løberute. Ja, min løberute er 5 kilometer lang. Meget godt. Husk også opvarmning og udstrækning. Begge mindsker skaderisikoen. Hvad betyder opvarmning præcist? Let bevægelse før træning. For eksempel langsom løb eller armcirkler. Så bliver kroppen varm, og risikoen falder. Og udstrækning laver jeg efter løbeturen. Rigtigt. Sig så, jeg strækker mine muskler. Mange begynder at få muskelømhed. Hvordan forklarer jeg det? Muskelømhed er smerter efter uvant belastning. Du kan sige, jeg har kraftig muskelømhed i benene. Findes der et trick imod det? Lidt afjogning og meget vand hjælper. Jeg har jo også hørt, at magnesium kan hjælpe, men det ved jeg ikke helt. Hvordan motiverer jeg mig til at træne regelmæssigt? Sæt små mål. For eksempel, jeg løber 10 minutter i dag. Det lyder muligt. Hvilket udstyr har jeg brug for? Gode sko er det vigtigste. Sig i butikken, jeg søger løbesko med god støddæmpning. Støddæmpning betyder polstring, ikke? Præcis. Den beskytter ledene. Nogle træner hellere derhjemme. Så brug kropsvægt. For eksempel armbøjninger, squats, planks. Planks kaldes underarmsplanke på dansk, ikke? Ja. Sætningen er, jeg holder planken i 3 sekunder. Har du et eksempel på en kort hjemmetræning? Ja. 3 runder. 10 squats, 10 armbøjninger, 20 sekunders plank. Det tager jeg kun få minutter. Netop. Det vigtige er, at du gør det tit. Hvordan siger jeg, at jeg træner 2 gange om ugen? Sig, jeg træner fast 2 gange om ugen. Og hvis jeg slet ikke har tid? Så læg bevægelse ind i hverdagen. Tag trappen, gå. Rejs dig ofte. Her i Danmark hører jeg i ofte ordet skridt. Ja, mange tæller skridt. Et mål er 10.000 skridt om dagen. Hvordan spørger jeg en ven om hans træningsplan? Hvor tit træner du? Eller hvilken sport laver du for tiden? Gode spørgsmål til small talk. Netop sport binder mennesker sammen. Jeg har endnu et spørgsmål til fitnesscentret. Kom med det. Hvordan tilmelder jeg mig i receptionen? Sig, jeg vil gerne booke en prøvetime, eller jeg er interesseret i et medlemskab. Og hvordan spørger jeg til holdtræning? Har I yogahold, eller hvornår er der Zumba? Hvad med svømning? Jeg elsker vand. I svømmehallen siger du, en billet tak, eller er der en bane til hurtig svømning? Hvad hedder de hjælpemidler, de der plader? Det er svømmeplader. Spørg bare, kan jeg låne en svømmeplade? Super. Har du tips til sikkerheden? Drik nok, lyt til kroppen og hold pauser. Lyder logisk. Hellere øge langsomt. Præcis. Sig til dig selv, i dag lidt, i morgen lidt mere. Så bliver motivationen. Og glem ikke glæden. Vælg en aktivitet, der virkelig gør dig glad. Jeg danser gerne. Gælder det også som sport? Helt sikkert. Din sætning kan være, jeg går til dans en gang om ugen. Perfekt. Jeg føler mig allerede mere fit bare af at tale. Det er kraften i positive tanker. Måske vil vores lyttere rejse sig nu og strække sig. God idé. Vi giver jer 5 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5. Godt klaret. Føler I jer friskere? Lyt godt efter, for nu kommer en længere eksempeldialog.
Spændende. Jeg spiller træneren i fitnesscentret. Du er kunden. Klar? Ja, lad os gå i gang. Goddag. Velkommen i fitnesscentret. Hvad er dit mål? Goddag. Jeg vil gerne styrke ryggen og forbedre min kondition. Meget godt. Har du smerter eller helbredsproblemer lige nu? Nej, ikke noget alvorligt. Kun lidt rygsmerter fra at sidde. Det er meget almindeligt. Hvor tit kan du træne? Jeg kan komme 3 gange om ugen. Perfekt! Så laver vi en plan til dig. Vi starter altid med opvarmning, for eksempel på cykel eller løbebånd. Det lyder godt. Derefter laver vi styrketræning for ryggen og også lidt for mave og ben. Det er vigtigt for en god holdning. Skal jeg bruge tunge vægte? Nej, vi starter med lette vægte og fokuserer på korrekt teknik. Okay. Og hvad laver vi til sidst? Til sidst laver vi udstrækning, så musklerne bliver smidige. Behøver jeg specielt tøj eller udstyr? Behageligt sportstøj er nok. Vigtige er gode sportssko. Alt klart. Tak for forklaringen. Meget gerne. Vi ses mandag kl. 8. Vi ses mandag. Jeg glæder mig. Kære lyttere, øv dialogen højt. Byt roller, så begge sætninger sidder. Jeg mærker jer, hvordan mit ordforråd vokser. Fantastisk. Til sidst opsummerer jeg de vigtigste begreber kort. Gerne. Opvarmning, udstrækning, muskelømhed, løberute, prøvetime, skridt, fitnesscenter. Jeg gentager dem i hovedet. Alt gemt. Meget godt. Dermed er vi færdige med sportsemnet. Jeg synes, vi har lagt et godt grundlag. Helt sikkert. Næste gang taler vi om et følsomt emne, nemlig sygdom og døden. Disse emner skjules ofte, men det er vigtigt at kunne tale om dem. Det bliver alvorligt, men vigtigt. Mange er bange for disse ord. Hvordan taler man, når man skal fortælle om en alvorlig sygdom, eller når man taler med en, der er syg? Hvordan starter jeg sådan en samtale? Vær ærlig og rolig. For eksempel, jeg har det ikke godt, eller jeg er bekymret for mit helbred. Hvis det er tungere, sig, jeg har fået en alvorlig diagnose. Diagnose er lægens resultat, ikke? Ja. Andre ord er terapi, behandling, prognose. Prognose betyder chance for at blive rask. Lige præcis. Hvordan forklarer jeg en kronisk sygdom? Sig, min sygdom er kronisk, altså varig. Hvad hvis nogen spørger, om han kan hjælpe? Svar åbent. Tak, jeg har brug for ro nu, eller hjælp mig gerne med indkøb. Det er klart og venligt. For pårørende er kondolence vigtigt. Sig for eksempel min dybeste medfølelse. Eller jeg føler med dig. Meget godt. Undgå tomme fraser som det går nok, når de ikke passer. Forstået. Hvordan taler jeg om smerte? Eksempel. Smerten er stærk, eller smerten er til at leve med. På hospitalet bruger man ofte en skala fra 1 til 10. Hvad siger jeg, hvis nogen er død? Mange siger, han sov stille ind, eller mere direkte, han er død. Sov ind lyder blidt. Præcis. Vælg ord, der passer til dig. Hvordan annoncerer jeg en mindehøjtidelighed? Sig. Bisættelsen finder sted fredag kl. 11. Og hvis jeg ikke kan komme? Skriv. Desværre kan jeg ikke deltage, men jeg tænker på jer. Det er høfligt. Endnu en vigtig sætning ved besøg. Vil du tale om det? Så giver jeg den anden et valg. Præcis. Respekt er centralt. Ord ændrer ikke alt, men venlige ord kan trøste. Prøv altid at vælge ord med omtanke. Jeg har et personligt spørgsmål. Gerne. Hvordan trøster du venner? Jeg lytter først. Så siger jeg også korte sætninger som, jeg er her, eller du kan regne med mig. Det vil jeg huske. Et tip til lytterne, øv alene. Sig triste sætninger højt. Så føler I jer tryggere. Godt råd. Jeg øver nu.
Min onkel er alvorligt syg. Meget godt udtalt. Hvordan spørger jeg om besøgstider på hospitalet? Sig, hvornår er besøgstiderne? Og hvis jeg vil tage blomster med? Så må jeg tage blomster med? Nogle gange er blomster forbudt på intensiv. Rigtigt. Spørg dig for altid. Hvordan giver jeg dårlige nyheder per telefon? Start roligt. Jeg må fortælle dig noget svært. Så hold en pause. Ja, så den anden kan forberede sig. Jeg mærker, at klarhed hjælper. Helt sikkert. At skjule gør det kun sværere. Kan humor have plads? Ja, men meget forsigtigt og kun, hvis begge er trygge ved det. Forstået. Vil du gentage de vigtigste sætninger? Ja. Jeg har det ikke godt. Prognosen er svær. Min dybeste medfølelse. Hvornår er besøgstiderne? Fremragende. Vi har dækket mange følsomme punkter. Jeg føler mig meget tryggere nu. Det glæder mig. Det var et godt slutord. Ja, det samler vores tanker fint. Jeg synes, det er et godt tidspunkt at runde af. Skal jeg kort opsummere, hvad vi har talt om i dag? Ja tak. En opsummering hjælper alle. Gerne. I dag gik vi fra simple lægebesøg til tunge samtaler. Først lærte vi at bestille tider, beskrive symptomer og få recepter. Derefter talte vi om kost, lokale varer, vegetariske ønsker og høflige bestillinger på restaurant. Så kom sport og bevægelse. Vi forklarede opvarmning, udstrækning, muskelømhed og små træningsmål. Til sidst talte vi om sygdom, smerte, kroniske diagnoser, kondolence og mindehøjtideligheder. Vi fremhævede klare, korte sætninger, opklarende spørgsmål og stor respekt. Den røde tråd var ro, ærlighed og aktiv lytning. Hvis I har lyttet og gentaget højt, kan I nu tale tryggere om sundhed. Brug ordene i virkelige situationer, øv med venner og frygt ikke fejl. Hvert skridt bringer jer tættere på flydende dansk. Bliv ved, vær nysgerrige og pas godt på jer selv. Mange tak Mikkel for den klare opsummering. Selv tak. Det var en fornøjelse at udforske emnet med dig. Det samme. Jeg har lært meget og føler mig motiveret. Kære lyttere, tak fordi I lyttede så opmærksomt. Ja, vi håber I kunne tage mange nyttige sætninger med jer. Øv dem, tal højt og del gerne jeres erfaringer med os. Jeres historier hjælper også andre elever. Dagens samtale var intens, men vigtig. Helt enig. Tak fordi vi kunne tale åbent. Vi siger farvel nu. Bliv sunde og optimistiske. Og bliv nysgerrige på dansk. På gensyn. Farvel og tak for nu.